Vores tidligere lydsystemer, de løb jo tør for strøm på et tidspunkt. Og så var det enormt frustrerende, når man stod ude i marken, hvor der ikke var en stikdåse nogen som helst steder, så man kunne ligesom lade de her batterier op. Så tænkte vi, kan vi ikke gøre det med vores egen hjælp? Den er formet som kanon, hvis I forestiller det. Så den skyder ligesom lyden afsted. Derfor er også navnet Karma-kanonen. Al lyden bliver så kontrolleret fra bagsiden af kanonen, hvor vi har et betjeningspanel. Hvis vi klikker herover, så kan vi så se, så har vi 90% tilbage på batteriet. Det er et batteri, der er stort nok til at lære al den strøm, der kommer ind fra solcellerne heroppe. Sætter vi cykelgeneratoren ned, sådan her, og så slår den på. Man kan se, at den her spole, der drejer rundt, det er så den måde, man laver strøm på. Det er simpelthen ved hjælp af pedalkraft. Og nu genererer jeg mere strøm, end vi faktisk bruger. Og det er det, der ligesom er hemmeligheden bag, hvorfor den er sådan en succes. Hvorfor den er bæredygtig. Uanset om du står i en lille gyde, eller du står på rådhuspladsen, så bruger den det samme strøm. Det er som ofte ude på gader og stræder et rum, hvor der ikke er noget. Og der skal vi ligesom skabe noget liv. Så hvis folk vil høre et 5 minutters langt nummer, så skal de cykle 5 minutter. I virkeligheden så kunne de bare nøjes med at cykle omkring 30 sekunder, og så ville der være strøm nok til 10-20 minutters musik. Det er sgu fedt at stå derude og spille, og man ser nogle folk, om de enten leger eller står og danser, eller de kommer hen og ligesom spørger til, hvad er det for en cykel? Og så får man en respons for folk. Det er fantastisk, altså. Det er simpelthen, altså. Det er ubeskriveligt, altså. Man skal prøve det selv. Altså. Det, du får involveret folk, og de ligesom selv adapterer ideen, så de er meget bedre repræsentanter for ens cykel. Forløbig så er det sådan, at vi har fået lavet et projekt i Mexico, og vi har et projekt i Polen, og så ud fra det prøver vi ligesom at bygge en masse sten videre, og så kan der være om 10-20 år, at der er cykler overalt i hele verden. Det vil være en rigtig smuk tanke, hvis man kan sige det på den måde.